Hej og velkommen til Nymånens budskaber her. Nymånen er den 8. august, og den er selvfølgelig i løvens tegn. Løven, et ildtegn. Ildtegnet står for vores spirituelle rejse her på jorden. Så om at bygge, om at lære, om at forandre, om at ville, om at ture. Jeg har trukket lidt orakelkort, og englekort, og jeg clarify også denne her gang med de her kort i denne her nymåne. Ja, så den her nymåne i løven bringer os ind på skæbner. Så der er noget skæbne over den her nymåne, i hvert fald i forhold til måske, hvordan du tør begå dig her. For nymåne handler jo om, fuldmånen har fuldendet, og så skal du have sat gang i de nye begyndelser efterfølgende. Så er der måske noget med din skæbne i at lægge mærke til, hvad du kan, hvad du tør, hvad du formår, hvad du, hvordan du træder ind i at tage det her ansvar og bruge de her måner. For jeg lægger mærke til, om du har brugt månerne nogensinde, bevidst eller ubevidst. Fordi der, når nymånen kommer, så er det, du følelsesmæssigt kan mærke mere, og måske intuitivt via din guidning. Og her skal du søsætte, her skal du sætte energien i gang, og måske begynde at tage de her actions i forhold til at gå efter, hvad du føler for. Det kan være kærligheden, det kan være, du gerne lige pludselig, du har længe ønsket dig at opnå et skift i din karriere, eller nu har du tænkt dig, nu vil du gerne være sanger lige pludselig, og det er det, du går, nu vil du gerne gå efter det. Altså så nymånen kommer og siger, okay, så er det nu. Nu har du arbejdet imod det, fordi hvis du har manifesteret, så har du arbejdet med månen lykken, og lige pludselig en dag skal du søsætte det, og så er det nu, at det kan blive sådan intakt. Så der kan være sådan noget med noget, at blive mere intakt for flere her, med den her nymåne skæbner. At du tænker, nu er det endelig der, det sker, eller wow, nu er det der, den store oprejsning kom med, eller hvad det nu kan handle om for dig. Så er der måske også noget med at blotte sig mere her, eller være sådan ren, være med den her nymåne, eller den her nymåne, fordi den gør dig også ren, den gør dig klar til noget, hvor du måske kan komme ud og blomstre, og opleve livet på en anden måde. Jeg skal egentlig lige se min kort, for jeg har slet ikke set. Jeg skal lige se, hvad der er for nogle her. Så der er sådan en, fordi der kommer den her nymåne, orakelkort her også. A new earth. En ny jord. En ny moder jord. It's happening. Det sker nu. Keep holding the vision. Bliv ved med at holde din vision. Så netop med skæbne, så kan der være nogen, der stadig falder fra, fordi I måske ikke har opnået det, I vil lide, og nu har jeg gjort det et helt år, jeg har stadig ikke opnået, og så slipper I, og siger, så gider jeg heller ikke mere. Du ved ikke, om noget tager 3 år, du ved ikke noget om det tager 2 måneder, for du er klar til at manifestere det, du har ønsket dig. Så du bliver nødt til at mærke og lære jordens energier hver uge, altså følge ugens energier, månedsenergien. Fordi hvis du også, når du lytter til månedsenergier, ugens energier og nymånebudskab, så vil du også få en indsigt og en lærdom ting at sige, nå, er det derfor, jeg ikke kan få det sat i gang i dag, eller i den her nymånetid. Det er fordi, at jeg igen først skal bruge næste fuldmåne måske, til lige at fuldende det der ikke er helt fuldt. Så kan det være det næste nymåne, der siger, nu åbner vi din nye begyndelse. Så du lærer helhedsforståelsen i energien, så du mærker og fornemmer, at når du gør det ene, så virker det, når så er det rigtigt, eller når du gør det andet, så virker det ikke, og så må du gøre det på en anden måde, på en bedre måde. Det er livets lærdom, og når du lærer, det er det, din sjæl lærer, det er det, du tør at have taget ned for at lære, det er det, din sjæl tager med hjem, når den dør. Den kan ikke tage andet med hjem, det er sjælen, der rejser hjem, din krop dør, når du dør, og sjælen tager den lærdom med, du har søsat selv, via din guider, via andre mennesker, via hvad du vælger til at manifestere. Så der er sådan en ny jord her, der beder dig om, det sker nu her, keep holding the vision,
Hold nu din vision om at lære, om at ville mere, udøve mere, vækste, gro, elske, alt hvad der er, altså sådan fremdrift i lyset, i muligheder, i forandring, alt det er det, der holder din krop sund og rask, alt det er det, der skaber nye vibrationer, nye frekvenser, højere frekvenser, bedre frekvenser, og det er der, du kan ligge og manifestere dit liv imod de retninger, som du gerne vil herfra om 2 måneder, om 3 år, og du bliver klogere og klogere på livet. Men der er den her skæbne her, som vi lige går og clarify på de 2 kort, og ser, hvad den endegyldige et eller andet svar er med den her skæbne. Vi tager den lige, for der var lige 3 kort, så det var lidt... Nogle gange kommer de bare, okay... Der kom bare 2 svære kort ud med det samme. 6 of Swords. Signs. Så der er noget med, du måske her på jorden skal til at opfinde noget, som manifesterer dit liv på et bedre måde, eller du udlever dit liv på et bedre måde. Fordi vi har 10 of Swords Ruin. Og 10, det er i forhold til, at nu er jorden der, hvor det completer, og noget kan blive færdigt. Eller du kan opnå en større helhed. Og ruin, det er sværkorten af lufttegnets kort, og svær, det er jo mørket, skyggesider, frygten har det været, tredje dimensions energiniveau. Livet, der har ruin, det har ødelagt dig, det har nedbrudt dig, det har holdt dig tilbage, det har låst dig, det har holdt dig i fængsel. Kærlighedslivet, dine egne manifestationer imod måske at opnå dit højeste og bedste. Det er rigtigt for dig, for den her mission, det du elsker, det du har lidenskab på, for det du har passion for. Så det din skæbne er, livet kan blive så succesfuldt, mens vi er her, og skæbnen kan også ligge i, at det kan blive det dårligste liv uden ægte indhold, uden at du vækster særlig meget på det spirituelle plan. Men det er der så nu her, i den her nymåne, der kommer ind med nye begyndelser her med løven og ildtegn, og tager det sådan en fart og en færd af sådan balance og løven, altså jeg får sådan brunstig og klar til måske at springe mere ud og søsætte og bruge sin styrke og tage de rigtige retninger her med den her nymåne. Og der var også jo en ny earth, så der er en ny jord, der også hjælper på vej ud over løven, ud over at du har indsigt i, at du ikke længere skal tillade dig selv. Vi har nemlig også det der sex og signs, at stoppe dig selv i dine idéer, stoppe din intuition, lad være med at lade noget som helst stoppe din intuition. Det kan mørket, det kan skyggen, det kan frygten. Hvis du er stresset og alt muligt, så hører du ikke din intuition, så får du ikke skabt alt det, du kan skabe, opfinde her på jorden. Til dig selv, til verden, til i forhold til succes, hvad du gerne vil opnå. Så Ten of Swords kommer og også fortæller os, at den her nymåne igen lige er completer, eller lige får nogen til at indse, hvor I står i forhold til skyggeside og mørke stadigvæk, men også at jorden er completed. Så hvis du ikke er completed, så er det ikke jorden, der er ikke længere din forhindring. Så det ligger det kun i dig selv. Det vil sige, du har kun dig selv arbejdet dig fri i. Nu har du ikke også jordens udfordringer længere. De er ikke intakt længere på det plan, som vi har været på i forhold til 3. og 5. dimensionsskiftet og skyggesider og mørket og alt det corona, alt det, der har været med af årsagen netop til jordens store skift, der har været. Men der kan også være noget med den her nymåne, at check your emotions. Det er nymåne, det handler om følelser, det handler om nye begyndelser, det handler om at mærke. Så nymånen her i løven. Så der kan godt være lidt løve over hende og stille sig frem i sin brunst og kraft og sige, nu kan I bare komme an. Men arbejde med dine følelser på en anden måde herfra nu. For følelser handler om noget energi, du har fået ind, som ikke er konstruktivt, eller som ikke skal ligge og fylde. Så det er bedre at hele det, træffe valg i det, så det igen får noget lys energi på, og igen vandre ud for dig, ud i sfæren, ud i energien og arbejder for dig. Så de her følelser kan du bruge konstruktivt ved at manifestere via det, der er i ubalance her nu, eller de tanker, der bliver med at komme, eller den modstand, du måske har her
i den her tid, eller det du ikke kan få flow i. Så brug energien og søsætte den igen og sige, okay, så søsætter den på ny igen og sender den ud igen med nye vibrationer, med nye indsigter, med ny styrke. Så brug følelserne, i stedet for at de stagnerer, for når de stagnerer ind i dig selv, så bliver du stresset, så stresser kroppen, så stresser din energi, og så har du svært ved at manifestere i det hele taget dit liv herfra og muligheder, eller du har svært ved at holde din balance og styrke. Og derfor så kan du måske med den her nymåne, er du måske nødt med at stå distancen i en proces her, igen med blå farver, i forhold til, det kan være kommunikation, manifestation, valgene, der ikke flyder, eller du ikke helt kommer afsted på det plan, eller den måde, du måske lige troede, det skulle være. Fordi du tror noget. Det kan være egoet, der har bygget ind, det skal være sådan. Det kan være mørket, det kan være din skyggeside, der har sagt, det er sådan, det skal være, og det er kun den vej, du kan gå. Hvor du skal til nu igen, og huske, femte dimension er i overgivelsen. Det er der, det hele sker, når du overgiver dig, og ikke har noget, ikke tager noget indsigt eller fornemmelse og siger, sådan skal det være. Fordi det kan være egoet, der taler til dig, det kan være mørke, der taler til dig, og gerne vil løs eller holde dig fast stadig væk i det gamle energiniveau. Så der er sådan en test her med den her nymåne i løven også, om du gør din spirituelle rejse korrekt nu, om du afspejler. Nu er det løven, vi har her i nymånen, men vi har også den her gepard, jeg er ikke så god om det er en gepard, siger vi lige, en leopard måske. Men styrken skal du bruge for den her, det her dyr til at stå distancen, og du skal også have din vilje og dit lys. Du skal ikke kæmpe, men søsætte energien, som det her rovdyr gør. Bruger sin brunst og afspejler, at jeg er stærk, jeg skal nok klare mig igennem herfra. Så følg dine følelser, det handler om din intuition med den her nymåne den her gang. Og virkelig følge din intuition og kunne mærke din intuition og handle ud fra den her med, via nymåne, når den kommer her nymåne. Og når du står i nymåne. Fordi vi har også worry, five of pentacles. Så der er nogen, der måske stadig lever i bekymringer, der er måske stadig noget med noget tanker. Check your emotions. Følelser bliver til tanker. Tanker bliver til fængsel. Oppe i din, du fængsler dig selv i dine tanker. Det er ikke det, du længere skal. Din spirituelle stjerne her fortæller dig, at du er spirituel guide. Du har din spirituel guider altid ved dig. Og du får ekstra guider på, hver gang du manifesterer imod mere. Så husk nu, at du aldrig er alene. Du kan altid bede om ekstra hjælp til din guider. Fra din guider, når du står i situationer. Det kan du gøre, hvor tit du er. Du kan også bede Gud, Jesus, Jomfru Maria, whatever, hjælpe dig imod en svær tid, igennem en svær tid, manifestere og komme igennem på en let måde, manifestere det, du har lyst til, vælge det til, kommunikere det ud, søsætte noget energi, som vi siger, når vi sætter energien ud, så har din guider noget at bruge energien, din energi via eller fra. Så der er sådan lidt med den her nymåne her. Ja, som om vi går ind i en lidt ny position her på jorden. Der er sådan lidt anderledes skift, kan jeg fornemme her, den her gang i den her nymåne. Der er også der forge, don't follow. Det vil sige, du skal ikke følge det. Du skal ikke blive følt og presset til at følge det, du ikke skal følge længere. Så du skal netop ikke følge det, du skal følge. Pave a new path. Noget med nye retninger, be the leader you wish you had, bliv din egen leder, stå helt i front og bliv din egen chef af dit liv, eller leder i forhold til retninger, ikke fordi du skal lade dig guide af dine guider, så det samspil med dine guider, du har, du får flere guider på, når du manifesterer mere i livet og vil noget større osv., osv., så får du undervejs flere guider på, og så har du fast to guider på igennem livet. Så du skal ikke forsere noget, men du skal heller, men du skal, altså du skal ikke blive ved med at forsere livet og følge den der sti med at forsere, men du skal i stedet for følge sjælen, renheden. Den her nymåne afspejler sådan hjertet og renhed og en sjæl, der tør, der vil, der elsker.
der er i balance med sig selv. Så den her nymåne, når vi kommer her til den her nymåne her, så burde mange sjæle stå endnu mere i sådan alignment, overensstemmelse med sådan en helhedsfornemmelse af, hvad dit liv kan herfra, eller du vil med livet herfra, eller hvor du skal hen herfra. Der er også lilla pink hernede, så der er masser med det spirituelle rejse hernede, og grønt, ja, sjælen, hjertet, vil. Det kan også være, at noget nyt er ved at blive født, noget ungt, noget springer mere ud for flere her med den her nye måned, nye veje, nye noget, der søsætter, noget, der kan gro på højere plan. Nå, vi tager din clarify på. Forge, don't follow. Orakelkortet. Bare en enkelt en. Nå, hvis lige et specifikt kort, der gerne vil igennem. Igen får vi et jordtegnskort her med works. Vi har lige haft et andet der. Vi har lige haft det her worry, også jordtegnets kort. Og nu har vi works, three of pentacles. Så der er noget med netop at forfølge måske det, du elsker, det dit hjerte brænder for, det din sjæl brænder for, det du kan skabe herfra. Så der er med den her nymåne i løven, der er noget med skabelse, skabninger, at ville skabe, ture skabe nyt, ture og gøre livet med det, med hjertet i front, det du føler for. Det, du elsker at lave. Det, du godt kan lide at lave. Det, der måske godt kan bringe, ej, vi tager den der happiness. Det, der kan bringe dig lykke. Den her nymåne kommer ind med løvens energi, ildtegnets energi. Og specifikt masser af styrke til at drage imod din lykke. Masser af styrke til at drage imod mælk og honning. At noget mælk og honning er sat sammen, fordi det måske smager godt. Det håber jeg. Er det derfor? At du sætter noget sammen, så det går godt i spænd med den herfra. Så noget kan flyde herfra med dig. Og du kan bruge løvens styrke til at få det til at give pote eller bringe dig succes, hvor jeg også med gul følelsesmæssigt succes og værdi og glæde. Og det kan både være i forhold til en sjæl, til i forhold til familie, det kan være partnermæssigt, kærestermæssigt, i forhold til dine børn eller dit job, eller det kan være det hele, for der er følelser med en over din intuition, er måske også skarpere, end den nogensinde har været. Din intuition, det er din guidning op fra, din guider, der guider dig løbende igennem dagen. Hvad de kommer med, nogle gange kommer de med meget løbet af dagen, og andre gange, så kommer de ikke med så meget, fordi vi arbejder indad med planeterne i en uge, eller sådan et eller andet, så kommer de med at arbejde på en anden måde, i at hele dig i stedet for. Så det er det, du skal lære, at bruge din guidning, bruge din manifestation, brug din intuition og brug din lyst for jer ind her til at skabe din egen glæde, til at holde din glæde, til at holde dig selv deroppe nu herfra, hvor der er glæde, hvor der er fokus på det positive og ikke længere blive ved med at fokusere på det, der har været svært eller det, der har været, eller det er kun, når du arbejder i det, at du skal ind. Og når vi lige når vi så clarify her, så får jeg love, two of cups, sjælspartner, kærlighedskortet. Så der er følelsesmæssigt mælk og honning, det kan også afspejle jo lige nøjagtigt two of cups, det samme, sjælspartner, mælk og honning går godt i spænd. Så der kan være noget her igen, i forhold til den her nye måne, at flere sjælspartner mærker et større løft i kærligheden. Kærligheden vil gerne løfte, og flere går måske også imod sjælspartner. Kan altså for at opnå og manifestere sjælspartnerkærlighed, og nogen har den, og nogen mærker derfor en stor oprejsning med den her nymåne her i løven, i forhold til kærlighedslivet til at spille sammen. Folk rykker tættere, eller I kommer endnu tættere, hvis I selv rummer styrke og fuld balance. Spændende! Og så har vi til sidst, men der er også nogen for at få Two of Cups, for at få fuld kærlighed, så har vi forgiveness.
så er der også nogen, der stadig arbejder med, eller skal kigge på, hvor I kan søsætte forgiveness, og tilgive sig, det kan være dig selv, noget af dit rod, så dit kærlighedsliv kan tiltrække en sjælspartner, eller dit nuværende kærlighedsliv kan blive endnu mere intakt. Hvis mere du healer dig færdig, des større potentiale er der for, at dit kærlighedsliv og livet generelt flyder imod kærlighed. Når du er ren, når du er færdig med det gamle, når du har forladt det, der ikke var konstruktivt. Så er tilgivelse og accept er altså to gode indsigter, to gode områder, to gode måder at komme ind og frigøre dig selv fra det, der har været, det, der har holdt dig fast, det, der har låst dig, det, der har sat sig på dig for at styre dig. Når du kommer ind og arbejder dig fri af det i energien, og så accepterer, at dit liv har været sådan, og du har fået en masse lærdom i stedet for med, fordi det også, du bliver også sat i noget for at få nogle lærdom. Det er jo ikke bare fordi du skal hugges ned hele livet. Så du er også sat i noget for at udfordre dig, for at du har opnået spirituel vækst og indsigt selvfølgelig. Så med Two of Cups, så er det både kærligheden til dig selv og din sjæls rejse, også herfra, der er meget vigtigt. Giv dig selv masser af kærlighed herfra, via dine omgivelser, via dine muligheder i livet. Du kan vælge alt til herfra, kære sjæl. Og kærlighedslivet afspejler også bare her, at flere, det kan godt være i kærlighedslivet, nogen lige skal acceptere nogle ting i jer selv, så jeres kærlighedsliv flyder bedre, og nogen finder måske først jeres sjælspartner her, eller I udlever endnu mere sammen, fordi at I har været sammen, og I er ikke i tvivl om, I er sjælspartner, eller det er en kærlighed, der rykker op på højere plan, sådan skridt for skridt, og tilgiver måske det, der I har gjort førhen, eller imod hinanden, eller ikke forstå længere tilbage, dengang I måske skulle fælde sammen. Sjælspartner kærlighed er oftest det sværeste at opnå her på jorden, fordi sjælspartner skal lære hinanden nogle lektier, nogle lærdomme ved at gøre noget, og så via at gøre noget, måske at trække sig væk fra hinanden, eller gøre hinanden ondt, eller et eller andet, for igen måske at finde sammen her forhåbentlig, fordi sådan ligger sjælspartner kærligheden også her på jorden og arbejder. Så nogen kan være i glæde her også, fordi I netop har været skilt, eller altså har været skilt, eller har været skilt førhen, og nyder måske livet endnu mere her sammen. Roden i flotte farver, i klare farver her, så vil sige et rodchakra, der er healet gamle traume, og det vil sige, så kan kærligheden flyde endnu mere. Så den her nymåne afspejler også masser af kærlighed, flydende kærlighed herfra. Så det er budskaberne for denne her nymåne, og vi ses næste gang.